Okay, hey folkens, eller hvad så der? Det er Rotten.dk her. Vi spiller CS igen. Så jeg får nogle skins på sådan lidt siden sidst. Så lagde det også virkelig meget. Var der en der? Ja, jeg så godt, der var en der over, men... Bare ikke ham, jeg gad ham, så han var op. Vi skal bare lige have vores AV. Kom til at lave den her, det er for at se, om det laver lige så meget som første gang, det var vel. Op til 2. Og vi plejer aldrig at have sådan en rigtig kød granat her den første runde. Simpelthen fordi så vi prøver til meget mere næste runde. Nu er vi på den. Stay sharp. Still one left. Eller hvad? Vi har i hvert fald savet bomben. Nice, fik han ham. Nice. Hvad havde de her pistoler? Kun Glocks? Vi har også fået nogle skins siden første gang. Og hvor vi også lige begyndte med at spille. Oh my god, det er bare med granater. Og jeg kan bare ikke ramme en skid på grund af mine teammates. Oh my god. Der er kraftedeme en mere, altså. Jeg er så fucking skrald med den her scout. Det er det, jeg siger, scout, det er ikke mig. Jeg tror, jeg skal blive ved med at snyde, så kan jeg få det AB. Det gik jo for røgen. Lad os lige tage vores AK. Så skal det sgu nok gå godt. Men vi har ikke fået noget AK-skin endnu, for mit Steam-marked er lidt lukket. Godt, min bot fik ham. Nu burde vi have råd til AV. Ifølge mig.
Bunch of bullets and then hiding away there. Competitive. Back on the family living. Sterling, okay? Let's prepare him. I need a yoga. Yeah, okay, we're taking time. That's what you got, yeah, yoga. Unforgivable! Hvad for alle mine bots er så dumme? De render bare rundt alle steder og tror, de kan overleve. De tror, at de bare kan overleve, når det er de rusher. Nej, det kan vi ikke. Yep. Let's get out of fucking box. Fuck, skal der ske for det? Hvad skal der ske? Jeg laver min box. Tag den skide AK. Jeg tror jeg går klar. Jeg går klar. Jeg rusher godt klar. Ja, jeg kan da godt forstå, at jeg tager kontrol over dem. De er da så lort til det her spil. Jeg er lige godt gale nu. Fuck, laver I det? Shut up, little bot. Hvad helvede skal jeg gøre? Jeg kan klippe den her, så hvad jeg kan. Altså lige bare så. Nu ser jeg, hvad det er. Seriously, mean bots. Let's go earn our pay.
absolute mad. I don't even put. Fuck, I said could heavy. Let's get a ski. You can blow to come in and got. Thanks, but. Oh my god! Here could out. Let's go, let's go, let's go! Get up! Oh, nu vinder vi, for nu er vi herop, og så kan vi bare auto den. Jeg kan bare ikke se en skid. Nej, ikke om det er noget, I dør. Nå, okay. Så. Hej hej. Jeg vil sige tak, fordi I ser med på den her lille test. Små hoveder.